Jeg vil i denne video snakke lidt om fremskrivning med procent. Det kalder vi også for fremadgående rentetrækning. Det handler om, at når vi skal lægge en vis procent til et tal, jamen så kan vi gøre det ved at gange med det, vi kalder for fremskrivningsfaktoren. Vi kan lige hurtigt se hernede, at det vi typisk har gjort tidligere, vi kommer tilbage til det om lidt, det er, at hvis vi har et eller andet tal, så har vi gjort det, at vi tager en vis procent af tallet, og så lægger vi de to ting sammen, og så har vi den nye værdi. Men nu skal vi til at inddrage det, der hedder fremskrivningsfaktoren. Som vi skal se om lidt, så er fremskrivningsfaktoren form 1 plus r, og r det er det, som kaldes vækstraten, og den skrives som p divideret med 100, og p det er det antal procent, som vi nu engang skal lægge til vores tal. Den her fremskrivningsfaktor ser vi hernede igen om lidt. Så den sætning, vi gerne vil vise her, det er altså den, vi kalder for fremskrivning med procent. Sætningen siger, at man lægger p procent til et tal k0, altså en startværdi, som vi lægger en vis procent til, ved at gange med fremskrivningsfaktoren. Fremskrivningsfaktoren hedder jo 1 plus r. Så den nye værdi, det må være den gamle værdi, gange fremskrivningsfaktoren. Lad os prøve at kigge lidt på det. Som sagt, så har vi gjort det tidligere sådan, at vi har vores gamle tal, eksempelvis tallet 10. Så tager vi eksempelvis 10% af 10, det giver 1. Og så siger vi 10 plus 1, det giver 11. Nu er vi bare sådan lidt mere generelle, og så kalder vi det gamle tal for k0. Og det nye tal kalder vi for k1. Når vi så skal tage en vis procent af vores gamle tal, jamen så har vi gjort det hver gang med p og divideret med 100. Jamen herop der indførte vi jo, at r faktisk kunne skrives som lig med p over 100. Så denne her størrelse p over 100, den kan vi erstatte med r, altså vores vækstrate. Nu kan vi se, at k0, som står her, går igen i begge led. Det vil sige, at vi kan flytte den uden for en parentes, faktorisere vores udtryk, sådan at vi får k0 gange 1 plus r i parentes. Og det er jo selvfølgelig, fordi hvis vi ganger med k0 gange 1, så får vi k0 plus k0 gange r, så får vi k0 gange r herop. Og her kan vi se, at hvis vi har vores gamle tal, eksempelvis tallet 10, og vi hertil skal lægge 1 plus r, eksempelvis 10%, jamen 10% divideret med 100, 10 divideret med 100 giver 0,1, 1 plus 0,1, det giver 1,1, og 1,1 gange 10, den gav 11. Så den galt altså, i hvert fald også i vores eksempel med 10, men den gælder generelt, og det har vi jo vist her efter, så vi har brugt k0 og k1, så den gælder for alle tal, i de reelle tal. Vækstraten her kan selvfølgelig også være negativ, så sætningen gælder også, hvis der skal trækkes procent fra. Og i det tilfælde så er r bare negativ. Det vil sige, at hvis fremskrivningsfaktoren er større end 1, altså parentesen er større end 1, så lægger vi en positiv procent til. Hvis fremskrivningsfaktoren er mindre end 1, så trækker vi en procent fra.